Der er nu gået 3 år. Det føles dog som i går. Starten på GG. Kan vi tage en til? Kan I huske, da vi cyklede til Melbylejren? Og løbet, der stod pusten fra alle og enhver. Husker I? Hvordan overlevede vi? Lo. Vi vidste med det samme, at vi havde skabt en flamme siden første G. Lo. Ja, vi er alle sammen i den samme flamme. GG kom med. Lo. Sammen, ja, er vi ustoppelige. Vi vil blive, hvor vi er lige nu. Det er helt ubegribeligt, at vi snart skal væk fra GG. Hver dag var et nyt eventyr. På GG, der var det altid sjovt. Det er helt ubegribeligt, at vi snart skal væk fra GG. Skal til at lære lang shit. Pænt bliver det nok ikke. Vi søger det rette gale tøj, og stopper ikke før den sidder i øjet. Vi kan mærke eksamerne, der ånder os i nakken, men vi tager dem med storm, der er noget om snakken. Tro på os, det skal nok blive godt. Lo. Vi er snart fremme, springer eksamens ramme. 12 i alt fag. Lo. Vi så det med det samme, at ingen kunne hamle. Og med jer. Lo. Fest med os indtil solen går ned. Minderne har vi jo altid. Det er helt ubegribeligt, at vi snart skal væk fra GG. Hver sekund er et højdepunkt. Konstant skaber vi jo ny kunst. Det er helt ubegribeligt, at vi snart skal væk fra GG. Og kan I huske vores første skovtur? Ja, det var bare total opture. Og kan I huske, da vi var til grin? Vi munkede det godt ned med noget rødvin. Nu er det os, som står med huen. Vi er helt spændte, ligesom flitsbuen. Og lige om lidt skal vi ud og køre. Lo. Kom med os ud på vogntur. Sammen smadrer vi jeres lydmur. Lige om lidt bliver vi jo anerkendt som vaskeægte student. Vi kommer til at savne jer i jo alle tier ud af tier. Det er helt ubegribeligt, at vi snart skal væk fra GG.